Qaqortoq, der har Inuit Ataqatigiit også scoret et godt valgresultat. Så lad os bare erkende, at vi får mange lykkeønskninger i løbet af aftenen, så det ser dejligt ud. Regner I med at få en borgmester for Inuit Ataqatigiit? Det ser sådan ud. Hvem bliver så borgmester? Vi er enige om, at den, der har allerflest stemmer i Inuit Ataqatigiit, er den, der bliver borgmester, hvis vi vinder valget til kommunalbestyrelsen. Hvad er det, vi vil ændre? Der er mange ting, vi gerne vil forandre. Altså, det vil tage alt for lang tid at fortælle det. Men for eksempel det administrative, som fylder alt for meget i forhold til, at vi ønsker mere fleksibilitet, lige så vel som vi også ønsker nærdemokratiet tilbage, og vi ønsker at have et nærhedsprincip realiseret igen for borgerne. Vi har jo hørt, at Kuannnersuit bliver vurderet til at være den, der er udslagsgivende for det her valg. Jamen, det har du ret i. Det ser ud som om, at man er enige om at sige pænt nej tak, og det er jeg sikker på er udslagsgivende for kommunalbestyrelsesvalget. Tak, Stine Ede. Ja, det hakker lidt, men det ser jo godt ud. Og vi siger tak til Jørgen og company. Vi skal over til Siumutternes samlingssted. Naja Møller, hvad foregår der? Hvad sker der? De er meget højlydte. Vi er kommet ind til Siumuts valgcenter. Musikken er meget højlydt. Og der er liv og glade dage. De danser og glæder sig. Det er lidt overvældende med al den larm. Jeg står her sammen med næstformanden, Vivian Motzfeldt i aften. Hvordan ser det ud med aftenens gang? Siumut, der har vi per tradition været god til at forsamles, og det går meget. Det er klædeligt i aften. Hvordan ser tallene ud? Efter hvad vi kan se, så har vi i Nordgrønland i mange bygder de førende. Langt de førende. Men vi kan trods alt også se, at i Sydgrønland, der er vi altså stagneret i antal stemmer. Det viser kommunalvalget i hvert fald. Men det viser jo, at Naalakkersuisut... Jamen, det har meget med Naalakkersuisuts høring omkring Kvandefjeldsprojektet, og coronasituationen har også haft en stor indvirkning. Hvordan I er færdige med valgkampen, og så frem til nu. Jeres status nu. Hvordan anser I du jeres status frem til nu? Vi har været til valgkamp. Så jeg bliver hæs nu, fordi jeg skal råbe og skrige. Jamen, valgkampen har kørt meget godt, og Siumut har en masse nye kandidater, så derfor så har valgkampen været ført med fortrøstning og glæde og spænding. Efter at have set tallene nu til Inatsisartut-valget, er du fortrøstningsfuld ved tallene? Jamen, vi er kun nået til 17% af optælingen. Og jamen, vi har fortrøstning stadigvæk. Håber I stadigvæk på, at I vil være det førende parti? Jamen, man går ikke til valg uden at tro på sig selv. Selvfølgelig tror vi på det. Lad os nu lige se tallene hen ad aftenen.
yderligere, før vi beslutter noget. Jamen, de er glade. Vi kan høre, at der er liv og glade dage i Siumuts valgcenter. Og det er så deres valgmusik, der bliver spillet lige nu. Og de udtaler fortrøstning. Så skal vi lige se nogle tal fra kommunalvalg. Kommune Sisimiut. Og i Sisimiut. Jamen, 68% har været op til valgurnerne i Sisimiut. Jamen, her kan vi se, at Siumut er de førende, men de har mistet terræn på 13%. Og Naleraq er gået 15% frem. Og Inuit Ataqatigiit har ikke rykket sig siden sidste valg. Og Atassut er gået 4% ned, og Demokratiet er gået 2% frem. Jamen, her viser det, at Siumut er stagneret i antal, og Naleraq er steget. Jamen, Naleraqs formand er jo medlem af Inatsisartut, og han stiller også frem til kommunalvalg. Jamen, det er jo... Jamen, I skal lægge mærke til, at formændene, de stiller frem til 2 valg, både til kommunen og Inatsisartut. Jamen, dem skal man lægge mærke til. Jamen, formændene, de er gerne i medlemmer af Inatsisartut. Jamen, man har garanteret lagt mærke til det i Sisimiut, at han er stillet op til kommunalvalg også, og alle husker vel også diskussionen mellem borgmesteren og Hans Enoksen til kommunalvalget. Det har nok skabt en lille ophidselse iblandt Sisimiut-borgerne, og det har gjort, at Naleraq er gået frem til valget. Når vi ser på de fleste, dem med fleste vælgere, Malik Bertelsen med 932, og nummer 2 er Bernard Olsen med 307 vælgere, og Hans Enoksen med 253 vælgere. Og Inuit Ataqatigiits novice, eller det vil sige ny kandidat, Nivi Heilmann Eframsen, er den, der har opnået flest valg iblandt Inuit Ataqatigiit med 125. Jamen, det er som om, at Inuit Ataqatigiit er gået frem, kan man se. Jamen, den der drøftelse imellem Hans Enoksen og Malik Bertelsen, jamen, det viser jo, at Malik Bertelsen er... Tallene viser, at Malik Bertelsen, borgmesteren, ynder meget støtte. Jamen, der er nye kandidater her, der har opnået høje stemmeprocent, på trods af, at det er første gang, de stiller op til kommunalvalg. Bernard Olsen har jo før været kommunaldirektør, og en velkendt kommunaldirektør, og hun har også opnået et godt valg, kan man se. Irina Jepson, hvad viser tallene i Kommune, som du selv siger? Så har Malik Bertelsen opnået 932 stemmer, og det er et højt tal. Og så til nummer 2, 302. Det viser jo, at borgmesteren ynder støtte i Sisimiut. Og derudover så Hans Bernard og Hans Enoksen, de har jo samarbejdet før i politikken. Og Agathe Fontaine har ikke opnået flest stemmer iblandt Inuit Ataqatigiit-kandidaterne, på trods af, at hun er en fremtrædende medlem af Inuit Ataqatigiit. Jamen, andre, vi knapt har hørt så meget om, de har opnået højere valg end Agathe Fontaine. Og så går vi til et valgcenter i Sisimiut. Hvordan bliver de tal modtaget blandt Siumut-kandidaterne, eller Siumut-medlemmerne i Sisimiut? Man kan se Siumut-valgcenteret, at der er stor glæde. Malik Bertelsen er ikke til stede, men Paul Olsen, formand for Siumut Sisimiut, står jeg med her.
Poul, I de førende i Sisimiut, hvordan føles det? Det er selvfølgelig glædeligt, at vælgerne, som de plejer, er fremkommet med udmelding om, at Siumut skal være det førende parti i kommunalpolitikken. Og Siumut har samarbejdet med de resterende partier den sidste valgperiode. Og så, jamen, vi glæder os over, at der er blevet lagt tryk på, at Siumut skal være det førende parti de næste 4 år også. Jamen, det her viser jo, at Malik Bertelsen, borgmester igen, fordi han har opnået over 900 valg. Det har selvfølgelig glædet jer. Ja, det glæder os selvfølgelig. Og Radakomonia Malik Bertelsen er jo en vågen borgmester, der arbejder grundigt, og det har vælgerne belønnet ham for, og takke ham for. Og det glæder vi os fra Siumut Sisimiut. Og det er også første gang, du stiller til valg. Vi er forskellige, der stiller op til Radakomonia fra Siumut. Valgkampen har selvfølgelig også været ført redeligt, og det har været glædeligt. Og jeg skal takke de andre partier for, at vi har haft en redelig valgkamp. Og vi glæder os over, at vi har taget føretrøjen igen. Hvad er grunden til, at I er blevet fører igen? Som vi allerede har sagt, så er Siumut Sisimiut og Radakomonia har jo været en mønsterkommune i forhold til andre kommuner. Og der er stor bevågenhed omkring Radakomonia fra de andre kommuner, således at Rada har været taget op som eksempel. Tak til vælgernes støtte til Siumut. Jeg kan se, I glæder jer. Ja. Jamen, hvad skal der ske yderligere i aften? Jeg ved ikke, hvordan festen udvikler sig. Jeg har et sygt barn, så jeg skal selv hjem inden ret længe. Ja, så siger vi tak fra Sisimiut. Og så kan vi gå videre til Asiat. Aqaluk Brandt Johansen hos Inuit Ataqatigiits valgcenter i Asiat. Hvad sker der der, Aqaluk Brandt Johansen? Vi er i kontakt med. Jamen, vi kan høre, at der er stor glæde i valgcenteret der. Hvad sker der, Aqaluk, nu? Inuit Ataqatigiits forsamling i Asiat. Og der bliver han overdøvet, og jeg kan ikke høre ham mere. Der er musik, og der er hygge og glæde der. Formanden for Asiat Inuit Ataqatigiit, Frans Lundblad. Hvordan går aftenen? Ja, aftenen er dejlig. Så snart valgstedet lukkede, så har vi været ude og fjerne valgplakater og andre udstyr. Og så har vi gået videre hertil. Og så har vi dejlig musik her og har en hyggelig aften her. Ved optællingen, der har du været til stede af og til. Og hvad siger de officielle tal? Hvad tænker I? Ja, da jeg var. De uofficielle tal fra optællingsstedet i kommunen Qeqertalik og ikke mindst i Asiat. Jamen, tallene viser, at vi har grund til fortrøstning fra Inuit Ataqatigiits side. Ved sidste valg, der var der stor lighed mellem de store partier. Og I har været borgmesterbærende. Hvordan tror I, det bliver denne gang? Jamen, forsigtigt skøn er, at vi kommer nok til at sidde på magten igen. Således vi får borgmesterposten også. Men det kan godt være, at borgmesteren kan forrykkes. Ved sidste valg, der har der været meget stor tæthed imellem to store partier.
Og et eller andet sted, så kan vi være nervøse ved, at tallene har rykket sig lidt til den forkerte side, set i vores øjne. Vi har ikke set de officielle tal endnu. Hvad? Jamen, vi har til midnat, så skal vi lukke af her, og så må vi så efterfeste ved de små hjem sidenhen. Og det var så, hvad vi har fra formanden for Inuit Ataqatigiit i Asiat, Frans Lundblad. Tak. Tak til Aqaluk, Brandt Johansen. Og nu borgmesteren i kommunen Qeqertalik. Det har vi vist været ind og vende omkring. Kan der ske ændringer der? Ja, vi hørte lige her, siger Irene. Det kan meget vel ske. Så det er meget spændende at se de officielle tal i kommunen Qeqertalik. På baggrund af de sidste tal i kommunen, og efter hvad vi kan se, så er Siumut det førende parti, og Inuit Ataqatigiit på anden pladsen. Sådan en placering, hvordan er det i kommunen generelt set? Kommunen generelt set, ja. Siumut er i førertrøjen, og Inuit Ataqatigiit som nummer 2. Jamen, jeg synes ikke, det er meget forunderligt. Vi mangler jo som Narsort endnu. Jamen, det er lidt forunderligt, fordi i Sydgrønland, der så vi Siumut stagnere meget. Så de må have styrket sig i både Nord- og Midtgrønland. Malik, for eksempel, borgmesteren i Sisimiut, Nukabi, han er en stærk borgmester. Og jamen, det undrer mig ikke, at han fortsætter. Han har forvaltet sin borgmesterpost. Det er jo, når man påtager sig en stor magt i sit politiske arbejde, fordi politikere, der bliver pålagt stor magt, at de er i stand til at arbejde på lige fod med dem, de servicerer. De bliver belønnet. Hvis vi nu vender tilbage til kommunen Qeqertalik, der forstod vi fra Inuit Ataqatigiit, at der kan ske ændringer. Hvad betyder det, at et parti er stadigvæk førende, men der kan ske en... Er der nogen, der dumper her i kommunen Qeqertalik? Det kan vi selvfølgelig forstås således, men det er ikke så forunderligt, fordi den der med at være førende parti, det vil de har de alle sammen anstrengt sig for at opnå. Men ved valg, så er der nogen, der bliver borgmestre. Om det er Peter, Annie eller Frans, der opnår borgmesterposten. Men som Frans Lundblad sagde, han nævnte jo, at der kan ske en forandring. Måske Peter Olsen kan opnå flest stemmer. Eller, jamen, der er altså visser der tal. Og så valgcentre for før vi går over til valgcentre for partierne, skal vi måske lige om lidt. Ja, musikerne, de skal lige forberede sig lidt først. Det var lige før. Nå, det var lige før musikken. Vi overhastede med musikken. Men lad os lige høre dem en omgang først. Tak. Asan hati te kohu
이제까지 가두세 아강으로 일양아두세 우뚜미 해껏싹둥아 운누부 나 용수수세 우따굿 이제까지 가두세 아강으로 일양아두세 인마가 빙무아구세 아나나미츠 나용느각수세 이농고인 아샤납두세 makasihang sumibunga 기다려 bunga irisinnon 우체rum아 야곡기를 수세 하나나루
Til Nugar og Company. Klokken er 12:30 om natten. Ja, det er rigtigt. Valgcentrene ude i partierne, de er begyndt at lukke af, men vi skal stadigvæk have kontakt med dem. Vi har stadigvæk indslag, dem venter vi med. Ja, vi er først lige i gang med aftenen. Vi skal i kontakt med Andreas, var jeg ved at sige. Ja, vi skal til Sydgrønland. Jørgen Semionsen, han står sammen med Siumut, valgcentret. Ja, nu er vi i valgcentret hos Siumut i Qaqortoq, og det er i forsamlingshuset Qaqortoq. Det er historisk, at Siumut ikke har førertrøjen mere i Kommune Qujalleq. Jeg står sammen med Simon Simonsen, næstformand for Siumut i Qaqortoq. Simon Simonsen, hvad er grunden til jeres stagnation her? Jamen, man lægger mærke til under valgkampen, der var Kvanefjeldsprojektet en stor overskrift, som jeg også sagde. Jamen, Siumut har haft førertrøjen i mange år her i Sydgrønland. Jamen, at der er lyst til forandring, det lægger jeg mærke til, at det har vælgerne valgt. Og i den forbindelse, der vil jeg gerne ønske Inuit Ataqatigiit tillykke med deres gode flotte resultat. Og vi glæder os til at samarbejde med dem. Sådan er politik. Og jamen, der vil altid være venner og tabere. Og det skal man bare acceptere. Man skal ikke lægge sig og græde. Jamen, hvis du skal være politiker, så skal du kunne leve med at tage også. Jamen, det anser jeg bare på sin plads. Hvad er så næste skridt fra jeres side? Jamen, det er selvfølgelig spændende, hvad optællingen vil vise, og hvordan fordelingen vil være. Så på den baggrund, så regner jeg med, at vinderne, at de vil gå til forhandling med øvrige partier, og de samtaler, og det er på baggrund af disse samtaler, at jeg regner med, at samarbejde vil blive ført. Det er også blevet sagt under valgkampen. Jamen, vi har jo store opgaver i Kommune Qujalleq. Store opgaver, vi skal have løst. Jamen, vores samarbejdslyst skal der ikke være herske tvivl om. Men hvordan vil resten af aftenen forløbe? Ja, selvfølgelig. Vi lukker 2:00. Og det har jeg set den. Jamen, hygge jer. Glæd jer. Jamen, vi tager nederlaget med oprejst pande. Hvad der vil dukke op, vil dukke op. Det er min 6. valgperiode. Jeg har været 20 år i kommunalbestyrelsen her. Og jeg er en ældre herre efterhånden. Jamen, jeg har opnået fleste stemmer i Kommune Qujalleq. Og det glæder jeg mig over. Og jeg samarbejder gerne med Inuit Ataqatigiit i den nærmeste fremtid. Tak. Ja. Så vender vi tilbage til studiet. Vi takker Jørgen Semionsen. Og så går vi over til Andreas Wille. Hvad sker der, Andreas Wille? Vi er i forsamlingshuset i Nuuk, hvor Inuit Ataqatigiit forsamles. Og jeg står sammen med Sofie Geisler. Sofie, fra sidst jeg var her, så er der sket store ting og sager. Hvad er det, I har opnået ved Sydgrønland? I Kommune Qujalleq, der har vi sikret borgmesterposten.
Og det er bevist derfra, at vi får borgmesterposten. Efter hvad vi er oplyst, så er det Stina Ege, der bliver borgmester i kommunen i Guadeloupe. Hvad tænker I angående det? Jamen, der er skift. Det er ikke en Siumut-borgmester mere. Det er Inuit Ataqatigiit-borgmester. Hvor vigtigt er det for jer med tanke på kommunen i Guadeloupe? Jamen, vi vidste jo godt, det bevægede sig derhen af. Så vi glæder os over. Vi ønsker Stina Ege tillykke med borgmesterposten. Og vi ønsker Inuit Ataqatigiit i Sydgrønland tillykke. Også herfra. Nuuk. Vi ønsker Inuit Ataqatigiit i hele landet tillykke med vores borgmesterpost i Sydgrønland. Jamen, en stor overskrift under valgkampen var Kvanefjeldsprojektet. Det her viser, at der er et flertal, der siger nej tak til Kvanefjeldsprojektet. Er det rigtigt? Som Stine ikke også sagde, der er 2 spørgsmål, der har været fremherskende her. Og det er folks vilje til at ændre deres livsvilkår og deres ønske om ændringer, og deres ønske om ikke at opstarte Kvanefjeldsprojektet, som var vores udmelding fra Inuit Ataqatigiit. Det er blevet hørt. Der kommer stadigvæk nye tal frem. Det, I har opnået indtil nu, giver det for jer fortrøstning omkring arbejdet i Inatsisartut. Selvfølgelig kan der komme ændringer, men tallene nu, som det ser ud nu, så ser det ud til, at ingen tvivl om. Vi kan se, at en stor fremgang i partiet. Tak. Og således. Det var, hvad vi kunne bringe fra Inuit Ataqatigiits valgcenter. Og vi takker til Andreas Ville. Vi har yderligere tal omkring valg til Inatsisartut. Og det er tal fra Bamut, der har 62% af de valgberettigede har stemt i Asiat. Siumut er førende, og Inuit Ataqatigiit har opnået en fremgang på 10%. Naleraq og de øvrige partier, de stagnerer lidt i stemmeantal. Resultatet i Bamut er ikke ændret så markant. Så lad os gå over til dem, der har opnået flest stemmer. Kim Kielsen har opnået 221 stemmer. Og nummer 2, det er Muttiborg Bege med 114 stemmer. Aqalluaq, Bilman Ege, Aslak, Wilhelm Jensen, Pelle Broberg, Rasser Høgedam, Hans Enoksen, Nivi Olsen, Najar Møller, Aqalluaq Høg. Erik Jensen figurerer her ikke. Jamen, hvad er grunden til, at Inatsisartut har valgt det, de har gjort? Ja, vi vidste jo, Kim Kielsen kommer fra Bamut, så det var ham, de vi vælge på. Og når vi tænkte ellers også på Asi Kemnit Narup, om hun ville figurere, fordi hun har været borgmester i kommunen Rafik Sommersår. Men hun figurerer ikke i top 10. Vi nævnte også Aslak Jensen. Ved sidste vælgermøde gik det ham forrygende. Vi var spændt på, hvorvidt han skulle figurere i blandt top 10. Og det gjorde han. Vi kan ikke se Inatsisartut, eller det vil sige det største partis formands følgere her. Der er Naleraqs Pelle Broberg og Hans Enoksen. Jamen, Aslak har opnået højere valg. Der er altså markante personer, der ikke figurerer her. Partiformandens... jamen, det er
Vi kan ikke se partiformandens man figurerer her. Jamen, partiformanden har skiftet. Erik Jensen har kun siddet som formand i knap et halvt år. Så derfor. Og Kim Kielsen er fra Bamute, så det er ikke så forunderligt. Jamen, det er forunderligt, at han ikke figurerer i top 10, Erik Jensen. Så i Bamute, der har man ikke lagt mærke til Erik Jensen. Og Siumut-vælgerne i Bamute har ikke været enige med Erik Jensen, fordi Kim Kielsen har yndet støtte der. Her lægger jeg også mærke til, at Siumut, når vi drøfter Siumut, at en ny Siumut-medlem, der er blevet valgt, på lige fod med Hans Enoksen, en anden partiformand, og Aslaks Aslaks opnåelse er udmærket. Formanden for Naalakkersuisut og en partiform, og så partiformen, Aslak har opnået høj valg. Hvis det fortsætter i hele sommersår, så vil han opnå et stort antal stemmer. Hvis vi ser på tal fra andre byer, hvis de kan komme til at se sådan ud, hvad vil der så ske? Hvad er det, der sker? Det er svært at spå. Men man har lyst til at se de resterende tal. Vi så lige før, hvor stort Inuit Ataqatigiit førte i Sydgrønland. Så derfor er det svært at spå. Her lægger jeg mærke til, at ungdommen, unge, nye kandidater, Najar Møller, Garsov, blev nævnt af Lars Emil. Raluk Høgh har været sekretær for Kim Kielsen, efter hvad jeg husker. Jeg lægger også mærke til, at de nye kandidater har yndet vilje i Bamute. I Tasiilaq, der har 48% valgdeltagelse. Der er Siumut førende, og Inuit Ataqatigiit på anden pladsen. Og de har yndet en 5% fremgang. Og nummer 3 er Naleraq, og de har ikke flyttet sig så meget. Tallene har ikke ændret sig markant i Tasiilaq. Hvis vi ser på dem, der har opnået flest stemmer. Malahoy Gukko på vegne af Siumut, 118 stemmer. Og så Emmanuel Nuko med 117 stemmer. Der er kun én stemmes forskel mellem Siumut og Naleraq. Og Justus Hansen har opnået 60 stemmer. Det viser jo, at Tasiilaq vil helst have Tasiilaq-borgere som medlemmer af Inatsisartut. Sådan ser det også ud. Det er lidt af 2018-valget, det her. Det vi også skal. Jeg tænker her, at Asi Kemnet Narum figurerer heller ikke i top 10 her, og lægger jeg mærke til. Og Listan, Siumuts formand, Erik Jensen, er heller ikke figurerende her. Så jamen, det er meget spændende, hvordan landsresultatet vil komme til at udarte sig. Vi fortsætter med tal og går til Sydgrønland. Hvis vi ser på den 69% af Nunnuq har stemt, og der har Siumut altså et fald på 7%, og Inuit Ataqatigiit har haft en fremgang med 10%, og Tasiilaq har gået frem 2%, og Naleraq og Demokratisk Nunatsiaq Samarbejdspartiet, de er gået tilbage. Er der nogle kommentarer i forhold til Lars Emil? Altså i forhold til, det ser ud som om, at dem i Nunnuq ikke er blevet rystet så meget i forhold til
til Kvanefjeldet, det ikke har haft så stort en betydning for dem i Nanortalik. Altså, de øvrige partier har jo så ikke det store. Jamen altså, jeg kan jo bare forestille mig, at dem i Nanortalik har stemt på dem, som er fra Nanortalik. Og det er jo så Anders Olsen, som er topscorer. Og den næste, det er Muti og så Gødumar. Og så er det Hans Erik Enoksen og Kim Kielsen. Hans Enoksen, og Gødde Clausen, Jan Jersen og Vinter Ortesen. Altså Kim Kielsen er blandt dem, som også er topscorerne. Jamen altså, hvordan ser det ud til det der med, at der er rykket en formand inden for Siumuts parti? Jeg tror, det er lidt for tidligt at nævne det her omkring, hvordan det kommer til at betyde. Men altså, det kommer jo selvfølgelig til at blive spændende på, hvordan det kommer til at rykke i de større byer. Altså, jeg spurgte Hans Enoksen, hvor mange år han har siddet i Inatsisartut, og han har så siddet i 26 år. Og det har måske så også haft en betydning for hans valg i den her omgang. Så nu skal vi gå til kommunevalget, og så er det så Nette Kommune, ja. Og så er det jo i Upernavik, så har 56% valgdeltagelse. Og Siumut har en tilbagegang på 15%, og Netterok, altså de har haft en fremgang på 13% point. Og Inuit Ataqatigiit har så også fået altså i forhold til de her større partier, som måske er gået tilbage. Hvad skyldes det? Jens Nabatok har været meget tydeligt i tv, og det har jo sikkert også haft en påvirkning på det. Også fordi, at han bor i Upernavik og er velkendt. Og det kan så måske også betyde, at det der med, at der er sket en fremgang på plus 13. Og det ser jo så også til, at det er sådan, at Jens Nabatok er topscorer med 121, og Margrethe Christensen, hun 87, og Knud Klemann fra Desut med 86. Og når vi så ser på dem, at de her i Nette Kommune, ja, at Paria Messen fremgår ikke. Men blandt andet Minik Høgdam, som er ny, har fået et stemme på 53, og Radu Kalman med 56. Altså, jamen det ser ud til, at Jens Nabatok har fået en kredsmandat i Nette Kommune, ja. Altså, hvad fortæller det os? Altså, det ser også ud til, at de har ønsket at have deres bysbørn til at blive sat ud. Lars Emil, altså, jamen altså, vi har, altså dem, som er fra Upernavik, har ikke nogen kandidater. Altså, jeg kan se Siumut. Altså, han er væk til valg. Naalakkersuisut for fiskeri er ikke med, og det kan man så ikke undgå at bemærke. Men altså derudover, så kan man så også se, at der er mange nye unge, og altså der er dem, som er fra Ilulissat. Altså Minik Høgdam har så også haft en opvækst i Upernavik, og så også været kommet på valg der. Og på den måde så er han så kendt, på den måde også fået et valg. Men altså Minik Qarsuk har så også været dygtige til at benytte sig af de sociale medier. Og det har så måske også på den måde, uden egentlig at komme til andre byer, så har de altså påvirket altså værket, fordi at de har benyttet sig godt af de sociale medier. Og Nøje Møller, vores kollega,
Og Nøje Møller, hvad sker der her? Altså, vi skal tilbage til dem, som er i forbindelse med her til valget. Altså, det bliver så godkendt, og hvordan det så står til, skal vi jo så lige spørge dem. Og det er Ulla Mattheusen, så vi lige skal høre. Altså, du er jo så rådgiver i forbindelse med... Hvordan ser tallene ud nu? Altså, de 12, altså de tal, som jeg har fået, og vi har fået fra 15 forskellige steder. Og det er jo så fra mindre beboede områder. Altså, vi har haft nogle tekniske udfordringer i kommet igennem, og nu har vi altså løst de her tekniske problemer, og derfor så er de begyndt at komme ind. Og vores tilforordnede er jo i gang med at så undersøge disse forskellige tal, som er kommet ind. Så I har altså de her tal, som også bliver talt op. Hvordan har I haft travlt med at tælle? Altså, det er jo sådan, at det pludselig kan komme en masse tal på en gang. Og når det så begynder at komme nogle tal, jamen så begynder vi at få travlt, og vi begynder at løbe mere. Og så er det jo således, at de tal, som er blevet talt op, lige skal dobbelttjekkes, og på den måde så tager man sørger for, at man sætter dem op i 2 grupper, således at de på den måde giver dem videre til de her gruppe 2, som så skal sikre sig af de tal, hvem det så også er blevet valgt ind. Det vil sige, at man er i gang med at til stemmer fra 15 steder i forhold til de her 72 valgsteder. Hvordan kan vi regne med de her forskellige tal? Altså, det er lidt svært endnu at sætte det her, men det kan jo så være, at der pludselig kan komme en masse tal. Men på den anden side, så kan det så også være, at det kommer sådan listende ind. Men vi kan jo så regne med, at vi muligvis kan køre det frem til klokken 3 eller klokken 4. Men igen, det er jo så spørgsmål om, altså dem, som sender fra byerne og bygderne, de kommer til at sende. Ja, tak. Altså fra Indrigsdirektoratet, altså for Indrigsdepartementet, så har de jo løbet en del på de her ting. Så de har haft noget travlt i forbindelse med de her sikringer, de fortæller. Så det ser ud til, at de i Rom også sørger for at have tallene i orden. Vi skal lige se nogle tal igen, og det er jo så fra Nette Kommune, altså den nordligste kommune, det er Qaanaaq, og lad os se de tal, som kommer derfra, og det skulle så komme frem her. Og det er så i forbindelse med kommunevalget. Og lad os lige se. Så ser det ud til, at det kommer frem. Og det er lidt tekniske problemer. De kommer sikkert lige om lidt. Så nu ser det ud til, og det er jo så Nette Kommune, ja, og det er kun 33%, som har stemt til kommunevalget. Og Siumut leder, og der har det så en fremgang, og Nette også med en fremgang, og Inuit Ataqatigiit har også tabt lidt. Der er så der også en tilbagegang, og demokratisk, og Nunatta Qitornai har så fået lidt flere. Jamen altså, hvad fortæller disse tal fra Qaanaaq? Altså, ligesom der også er blevet nævnt omkring det der med, at Qaanaaq egentlig
Jamen, det ser så også ud til, at de måske også har været tilfredse med den situation. Jeg ved ikke om lige det der med Nadaraq, altså Søren Møller, som også har været til valg, og altså de taler om, altså hvor de så har meldt ud, det ikke kun er et af de sæt, der er byen, men altså, jeg skal lige, jeg har lavet en lille fejl. Her er Granak, at det var det samlede tal for Avanade Kommune, som viste. Men det er 93%, som har stemt i forbindelse med Avanade Kommune op i Granak. Siumut er faldet med 10%, og Inuit Ataqatigiit med en fremgang på 3%, at der 17 Nadaraq har ikke haft den store forandring. Men altså, som tallene ser ud, så er det som om, at de er nogenlunde tilfredse med de forhold, der er i kommunen. Eller hvordan siger vi det? Det kunne være interessant at se. Jamen altså, det er kommunen, lad os lige se. Det er en ny Anaquyaqitok, som er blevet stemt med som 91, og Mikisok Thomasen fra Inuit Ataqatigiit, og Bodil Quyaqitok, og Maria Perry fra Adasut, og Banipak Deorana, Akhota Quyaqitok, og Menik Hødam og Palle Jeremiasen. Det er jo så de her 10 med flest stemmer. Af de 10 topscorere, så er de 5 fra Siumut. Så det vil sige, at de er sådan nogenlunde tilfredse med, og det er jo så igen det, at de så også har stemt på deres bysbørn. Og vi kan jo så se, at Anaquyaqitok er blevet medlem af Avanade Kommune. Hvad kan vi se som en indspændingspunkt? Altså Jens Nabat, som også har været politiker i Østgrønland, og så også er blevet valgt i Granak. Altså Anaquyaqitok, som kommer fra Nordgrønland. Jamen altså, de har måske også vist, at de ikke har været tilfredse med deres borgmester, som kun er blevet stemt på med 4 tal. Og det taler jo sit sprog, at man ikke har været tilfreds med det. Så Granak har ikke været tilfreds med os, fordi at de har et andet ønske. Lige igen, det der med de her sociale medier, Rosenborg, så kan man se, at efterhånden som valget nærmer sig, altså, at det vil sige, at det kun har været en udslagsgivende ting. Altså dem, som er i yderdistrikterne, har jo så også en stor påvirkning med de her sociale medier. Altså efter de her store kommuner, så er det jo således, at de yderdistrikter er blevet meget, meget fjerne ud fra de her store kommuner. Så derfor så har de jo altså blevet lagt vægt på, at man gerne vil have repræsentanter fra deres egne byer. Og det ser vi så også igen. Vi ser det i Dækskubugten og helt sikkert. Og det kommer vi også til at se i Avanade Kommune. Det, som man skal bemærke, det er, at Banipak Deorana er fra Nordgrønland, men boede det i Nuuk i mange år. Og til trods det, så han er blandt de 5 mest topscorere af stemmer, og Menik Hødam. Altså, Menik Hødam har fået flere end borgmesteren. Jamen altså, Mikisok Thomasen er jo noget, som vi lige skal bemærke. Det vil så sige, at de nye, de er begyndt at storme frem på den måde.
Nu skal vi en tur ud af studiet. Vi skal til Sisimiut, Dortea. Hvad sker der? Jamen, de er i gang med at tælle de sidste stemmesedler op til kommunalbestyrelsen. Eller kommunalbestyrelsesvalg. Stemmerne er, talt op, og nu er det til Inatsisartut. Stemmerne, man er ved at være færdig med at tælle op. Og nu står jeg sammen med kandidaten til borgmesterstolen, og det er Malik Bertelsen. Du er rigtig glad? Jamen, det er jeg. Og jeg er overrasket, og jeg er også rørt. Hvad er du blevet rørt over? Jamen, det er, at jeg har fået så mange stemmer. Det synes jeg er utroligt, men jeg er taknemmelig. 900 og hvor mange? 30. Det betyder, at du har fået over 400 flere stemmer, og det er, inden vi har talt Maniitsoq-stemmerne op. Det må være skønt at være dig. Ja, men jeg har været meget spændt. Især fordi man efter 4 år som borgmester, så bliver man jo taget til eksamen, så at sige. Og på den måde, så er det jo vælgernes dom over mig, som jeg kun kan glæde mig over. Den er positiv. Hvad regner du med har scoret mest af dit arbejde? Jamen, det er, at jeg har arbejdet åbent og ærligt med nogle klare mål. Og det har jeg virkelig satset meget på som borgmester, nemlig at være så realistisk som overhovedet muligt. Og det tror jeg blandt andet er noget af det, der har været med til, at man åbenbart er glad for mig som borgmester. Når du bliver borgmester igen, hvordan vil du så arbejde? Altså det, vi har gjort i sidste valgperiode, det er, at vi har haft et rigtig flot samarbejde med alle partierne i kommunalbestyrelsen. Og det er det, som er den gyldne regel, nemlig at få alle med og få det bedste ud af det. Men du er jo også meget blandt befolkningen i dit hverdagsliv. Jamen, mit liv forandres ikke, og jeg forandrer ikke den måde, jeg er på. Men selvfølgelig så vil jeg tage vare på den tillid, som vælgerne giver mig. Altså, Hans Enoksen og dig har jo været meget uenige. Jamen uanset hvad, så er det uden tvivl, at Hans Enoksen for Naleraq bliver valgt ind i kommunalbestyrelsen, og uanset hvad, så skal vi jo samarbejde. Det, der er vigtigt for mig i forhold til samarbejde, det er jo sådan set, at vi er realistiske, og at det er samarbejdsting, vi kan realisere, vi går ud fra. Hvad har du tænkt dig i morgen? Jamen, som så vanligt, så skal jeg jo tidligt op, og jeg skal have børnene i skole. Og så kan det jo godt være, at vi begynder at snakke med de andre nyvalgte til kommunalbestyrelsen i morgen. Jamen, hvad vil du sige til sidst? Ja, tusind tak til alle dem, der har stemt på os og på mit parti. Det, jeg er mest glad for, det er, at jeg kan fortsætte efter vælgernes dom med det arbejde, jeg har haft gang i de sidste par år. Det vil jeg fortsætte med. Tak. Og vi siger også tak til Dortea Reimer Johansen. Vi har ikke set noget fra Maniitsoq endnu, men som det er blevet sagt, så er det nok næsten bombesikkert, at Malik kan fortsætte i borgmesterstolen, medmindre der sker noget helt uventet. Kan vores kommentatorer sige noget? Ja, Malik, som Lars Emil også var inde på, han er jo meget folkelig. Og når han
sætter sig for at gøre noget, så gør han det og realiserer det. Og det betyder også noget, at man har snakket så meget om den vej mellem Kangerlussuaq og Sisimiut, lige så vel som han plæderede ret meget og arbejdede for udvikling af Sisimiut. Så det er ikke underligt, at mange har stemt på ham. I Sisimiut og Qeqertaqermuunia, der har Herman Bertelsen været et af dem af topspidserne. Og han har nydt meget tillid fra vælgernes side. Er det Malik, der har sat sig i hans stol nu? Ja. Altså, det vi kan se, det er jo sådan set, at vælgerne i Sisimiut, jamen de er meget tro over for den borgmester, som de har stemt på, uanset hvilket parti vedkommende er fra. Går det godt for borgmesteren, jamen så bliver han valgt igen, eller hun. Og det er sådan set vælgernes måde at gøre tingene på, som vi kan genkende. For eksempel snakker borgmesteren meget under valgkampen om helbred og sundhed, og vedkommende er jo også sportsudøver, og han er blandt børn og unge i sin fritid. Så på den måde, så er han jo en rigtig folkelig repræsentant for borgerne. Så det er ikke underligt, at han får så godt et valg. Så det er spændende, hvad Maniitsoq-vælgerne mener omkring Malik. Men altså, efter vi fik de nye kommuner, så er der jo nogle byvælgere, som føler sig overset eller ignoreret. Og det kan jo godt være et tilfælde i Maniitsoq, fordi kommunalbestyrelsen jo befinder sig i Sisimiut. Vi skal lige se nogle flere kommuneresultater. Og det er Uummannaq i Avannaaqarmuunia. 62% har deltaget. Siumut tilbagegang med 1%, men dog i førertrøjen endnu. Atassut minus 4%. Inuit Ataqatigiit plus 2%. Nunaat Taqertongnai 3% fremgang, og Demokratiet 1% fremgang, og Naleraq status quo. Vi ved jo, at Uummannaq traditioneltvis er en Siumut-by, så lad os se på dem, der har fået flest stemmer. De 10 i toppen her i Uummannaq, det er ren og skær Siumut-kandidater på nær Karl Markussen, som kommer fra Atassut. Elisabeth Nielsen 121, Inuit Løvstrøm 116, Sagio Fleischer 107, Jakob Petersen 101, Karl Tobiasen 74, Jørgen Kruse 62, og så Atassuteren Karl Markussen 59, Minik Høgdam 56. Anne-Marie Møller Andersen 49 og 37 til Thomas Lange. Altså det, der særkender Uummannaq, det er jo, at de stemmer på dem, der er i deres fysiske nærhed, og folk, de kender. Og der kan man jo så igen lægge mærke til Minik Høgdam, som jo bor i Ilulissat, men han har fået et flot resultat i Uummannaq. Og borgmesteren Palle Jeremiasen, han er slet ikke med. Hvad siger det med hensyn til vælgernes dom? Altså, jeg må igen trække den der frem med, at storkommunerne blev nedlagt, og det har der været utilfredshed med. Altså, her kan vi jo ikke på den her se, Nunaat Taqertongnai, om de har fået nogle stemmetaller, men altså ikke de første 10. Vi ved jo, at et af de stærke kandidater fra Nunaat Taqertongnai, Ali Rahman, er en stærk profil. Altså, men jeg kan da godt blive overrasket over, at man ikke har brokket sig mere over kommuneinddelingerne. Men altså, med hensyn til Minik Høgdam, som har fået rigtig mange stemmer fra Uummannaq, selvom han bor i Ilulissat, der ser det ud som om, at det bliver mere og mere sikkert, at Minik Høgdam får et sæde i kommunalbestyrelsen.
Inutarsuaq Løvstrøm, han er fra Uummannaq. Han er ung. Altså Ulluriaq Løvstrøm, mener jeg, er far til Inutarsuaq Løvstrøm, og det er jo en far, han har, som har været kendt i mange år som borgmester. Og Hans Lars Fleischer var jo også borgmester på et tidspunkt. Og så er der Karl Tobiasen og Jørgen Kruse, som kommer fra bygderne. Dem skal vi også lægge mærke til. Vi skal jo huske på, at Uummannaq har rigtig mange bygder. Og det ser ud til, at bygdekandidaterne for et par stykkers vedkommende har fået rigtig godt valg. Jeg synes ikke, det er noget overraskelse her, fordi Uummannaq jo er Siumut højborg gennem mange år. Så jeg synes egentlig ikke, at der er nogen overraskelser blandt de her kandidater. De fleste af dem er jo nogen, som byens vælgere kender. Vi kan jo se her Thomas Lange, som er på sidste pladsen blandt de 10 højst stemmeslugere i Uummannaq. Kan man sige noget om, hvad det er, vælgerne har fundet vigtigt ved valget til kommunen i Uummannaq? Jamen, det er jo nok, at jeg synes godt, vi kan tyde det på den måde, at man har ønsket forandring og nyskabelser. Og vi kan jo se, at flere nye er blevet valgt og har fået høj stemmetal. Og selvfølgelig er der også nogle gengangere, som har været medlemmer af kommunalbestyrelsen, og som har gjort sig godt bemærket og har opnået gode ting i løbet af valgperioden. Ja, det var jo så Uummannaq-tallene for Avannaata Kommunias kommunalbestyrelse. Altså nu ser vi jo en masse resultater løbe ind, hvor vi måske kan tyde billederne og tallene lidt mere skarpt. Altså ser det ud som om, at man er blevet mere tro mod sine byfæller, der kandiderer, eller hvordan? Irene, ja, det ved jeg ikke, om man kan sige det på den måde, men det jeg ved, der er fundet vigtigt hos vælgerne, det er for eksempel, at bysfællerne godt ved, hvor skoen trykker, og hvor det er, der er problemer, der skal findes løsninger på. For eksempel, da vi så Qaanaaq, så har handicappedes vilkår i Qaanaaq fyldt meget i valgdebatten, og fordi at man mente, at der havde været omsorgssvigt af borgere med handicap, af dem, der bor i Qaanaaq. Så det kan også være sådan noget, der gør udslaget. Jamen, det er jo heller ikke så underligt, fordi demokratiet spilleregler er jo, at man vælger sine repræsentanter. Således at man ikke i kommunalbestyrelsen kun tager hensyn til, at her i byen skal der ske de ting. Nej, altså vi kan jo se, at de lokale borgere ønsker fleksibilitet, men også et sammensat kommunalbestyrelse, der afspejler de bosteder, som kommunalbestyrelsen dækker. Nu skal vi en tur til Aasiaat. Herr Brandt, Aqalu Brandt, hvad foregår der hvor du er? Jamen, vi er stadigvæk i forsamlingshuset, og vi har lige været over hos Inuit Ataqatigiits samlingssted og gået derfra igen. Og så tog vi ellers hen til Siumuts samlingssted, men der var de taget hjem. Så nu er jeg bevæget mig op i forsamlingshuset igen. Og vi kan jo se, at man er i gang med fintælling i øjeblikket. Og man gør sig klar til at fremsende resultater.
Så det er finpudsning her. Og jeg har spurgt valglederen, om ikke vedkommende kunne sige lidt, men vedkommende havde ikke så meget at sige, så det var omsonst. Så der er ikke meget nyt at sige. Vi siger tak til Aqaluk Brandt Johansen. Og nu venter vi. Vi skal lige spørge Aqaluk, hvad er det, der er foregået? Jamen, i aften så vi, hvordan vælgerne reagerede, når der kom et resultat fra en optælling. Men altså, vi har jo hørt, at stemmeoptællingerne har vippet først til den ene side, og så til den anden side. Så uanset hvad, så skal vi jo have verificeret alle stemmerne, og de afgivende stemmesedler, at de er korrekte. Så man har jo haft lidt udfordringer i forhold til at overholde den tid, vi havde sat sig på at blive færdig. Men vi må nok forvente, at det kommer til at trække lidt ud. Vi siger tak til Aqaluk, og nu skal vi have et indslag. Det er fra unge-redaktionen, der er det her indslag. Jeg er GUX, og jeg står. Anna er bedstefar er farlig, og ham der. Har du været inde og stemme? Nej. Jamen, det gør jeg nu. Hvem vil du pege på af de her partier? Demokratisk. Hvorfor? Jeg kan godt lide deres partiprogram. Og jeg har forhåbninger til dem. Følger du med i politik? Ja, jeg følger rigtig meget med i politik. Hvad synes du, der er interessant? Jamen, det er jo, hvordan man former udviklingen for landet. Det synes jeg er rigtig godt og fedt. Men hvad finder du vigtigt i politik? Jamen, det er, at mennesket skal være i centrum. Mennesket og familien skal sættes i centrum. Og det er derfor, at du vil pege på eller stemme på en demokrat. Jeg har været deltaget i valghandlingen til Folketinget, men ellers er det første gang, jeg er med til at afgive min stemme. Jeg er ny vælger. Jamen tak, og rigtig godt valg. Jamen, det skal jeg nok gøre. Det er seriøst. Og her er der nogle andre, jeg godt vil spørge. Nugar hedder du? Olsen? Nej, Jonsen. Eller Bertelsen. Dem står jeg sammen med her. Har I været inde at stemme? Nej, ikke endnu. Skal I ind og afgive stemme? Nej. Ja. Hvorfor vil du ikke afgive din stemme? Nå, men jeg vil ikke skuffe. Jeg vil ikke skuffes. Eller? Hvem af disse partier vil du pege på? Demokratisk. Hvorfor? Jamen, jeg synes, de er mest interessante. Og jeg har ikke fulgt med i de andre partiers gøren og laden, men jeg vil gerne vælge en demokrat. Følger jeg med i politik? Nej, ikke rigtigt. Jo, jeg lytter lidt ind imellem, men ikke sådan. Hvad skal man gøre, hvis man skal have flere unge til at interessere sig for politik? Hvad kan man gøre? Hvordan kan man gøre det interessant? Jamen, snak mere om det, eller hvis der skal være flere, der følger med, hvad skal vi så gøre? Jamen, det kan godt være, at politikerne burde være mere interessante, så vi bliver interesserede. Men det ved jeg jo ikke. Ja.
Altså, politikerne skal sige nogle flere interessante ting for at få unge med. Er du spændt? Nej. Er det førstegangsvælger? Ja. Hvordan er det? Det er fint nok. Jamen tak. Og tak for, at jeg kunne interviewe jer lidt. Og rigtig godt valg. Jeg står her med Inuk Væver Johansen. Har du valgt? Ja, jeg har valgt. Hvem valgte du? Jeg valgte Vivian Motzfeldt fra Siumut. Fordi Siumut, det ved man, hvad er. Jeg har haft familiemedlemmer i Siumut. Jamen det... fordi jeg er enig med deres politik, at jeg har valgt hende. Jeg følger mig i politik. Det gør mine forældre også. Det gør, at jeg interesserer mig for politik. Det har jeg altid gjort. Hvad er det glædeligste ved politik? Hvad er det mest interessante i politik? Jamen, jeg glæder mig altid til, at der bliver udskrevet valg, og hvilke forandringer et valg vil medføre. Hvad håber du for fremtiden? Jamen, jeg håber det bedste. Nu fra ungdommens verden, så fortsætter vi med ungdommens verden herfra os. Vores analysegruppe er også friske endnu. Ungdommen, der er nogen, der ikke vil vælge, og andre vil vælge. De har klare udmeldinger. Hvad tænker du, Lars Emil? Hvis vi skal gøre det interessant for ungdommen, så skal vi stille flere til valg af dem. De stemmer på deres bysfrænder, og de stemmer på ungdommen også. Da jeg stillede op første gang som 24-årig, der havde jeg flest vælgere her. Jamen, der fik jeg oplyst, at jeg havde ingen erfaring, blev jeg beskyldt for at være. Jamen, der måtte jeg svare, at når først jeg går i gang, så får jeg erfaring. Man kan ikke holde sig tilbage på grund af manglende erfaring. Jamen, jo flere unge, der stiller frem, så vil de få mere og mere magt. Jamen, du startede fra uerfaren politiker til at blive nærmest en landsfader i sidste ende. Erfaringer. Man får erfaringer ved at arbejde. Du kan ikke bare stille dig i et hjørne og få erfaring. Ungdommen her. Ungdommen benytter sig af sociale medier, ikke også? Ja, det er rigtigt. De benytter sig af sociale medier, det er rigtigt. Jeg har nævnt TikTok, den der med danseshows, små mikrofilm med danseshows, der kan vare 10 sekunder eller deromkring. Det benytter ungdommen så meget af, for at fænge hos den øvrige ungdom. Hvis vi vil opnå unge vælgere, jamen så bør der stille flere unge til valg. Unge, jamen GU-elever, eller dem, der lige er kommet ud af GU, jamen de spejler sig
deres egen generation. Jamen, det er heller ikke et nyt fænomen, at ungdommen ikke orker at gå til valgurnerne. Jamen, vi har mange unge her i vort land. Jeg undrer mig mange gange over, at den der med, at man kan vælge, når man er 18 år. Og det er mange år siden, det blev sænket til 18 år, grænsen. Jeg tænker nogle gange, fordi jeg er ikke selv ung, så det er ikke rigtig på sin plads, at jeg fremkommer med sådan et forslag. Jamen, unge kan jo fremkomme med et forslag om, at valgretsalderen kunne sænkes til 16 år. Vi har jo set helt unge, der har tjeft i politisk arbejde allerede. 16-årige er under uddannelse, de tager et ansvar. De har gerne et arbejde, fritidsjob og betaler skat også og har forpligtelser. Så det er meget spændende, der kommer endnu yngre til valgkampe i fremtiden måske. Stille op til valg. Jamen, det kunne være interessant, hvis børn får interesse i politik. Jamen, ungdomsparlamentet og ungdomskommunalbestyrelsen sågar har været gennemført her i Nuuk, hvor man har samlet børn og unge til kommunalbestyrelsesmøde. Der er mange børn og unge, der er interesserede. Jamen, kunne man ikke have ført en valgkamp, hvor kun unge deltager, måske markante unge, måske praktikophold i for eksempel i kommunalbestyrelsen, i stedet for bare at arbejde med voksne mennesker, at man kunne arbejde med ungdommen også. Vi siger jo, det er landets fremtid. Kunne det ikke være glædeligt, hvis vi gav dem mulighed for, at de måske gav dem en valgkamp til kommunen også? Jeg skal lige oplyse seerne, at de foreløbige tal, der ikke er officielle endnu, skal vi vise nu fra Uummannaq i første omgang. De er ikke godkendte endeligt. I Uummannaq, der har 71% valgt, at de er valgberettigede. Siumut må siges, at de er gået 11% frem i forhold til forrige gang. Inuit Ataqatigiit har flyttet sig ikke ret meget. Naleraq er gået tilbage med 4%, og Demokratiet er gået 7% gået tilbage. Og Inuit Ataqatigiit og Samarbejdspartiet, de har ikke flyttet sig mærkbart. Hvis vi ser på i Uummannaq, den der har opnået flest valg, det er Aslak Vilhelm Jensen. Han har opnået 126 stemmer. Kim Kielsen har opnået 110 stemmer. Karl Tobiasen 97, Hans Enoksen 77, og Listan Jens Christian Terkelsen 77, Rasok Høgdam 73, Multiborg BG 72, Erik Jensen, Alera Hammond, Illetjak Markusen er der yderligere i top 10. Her er det forunderligt, at Aslak Vilhelm Jensen har opnået så mange valg i Uummannaq. Jamen, det kan godt være, fordi en markant kandidat fra Uummannaq ikke har stillet til valg, at Aslak så har overtaget hans vælgere, fordi han præsenterede sig selv som fiskernes og fangernes mand. Hvorfor er han blevet valgt i den grad? Jamen Aslak, han proklamerede sig selv godt. Han var god til at fremlægge. Han kunne snakke med om alting, og især fiskeri. Også ved GU-vælgermødet var han ind på mobning også. Han fortalte selv, at han kom hertil som dansker, og han blev mobbet, så han var nødt til at lære det grønlandske sprog. Han er ellers en dansksproget, som har tillært sig det grønlandske
sprog. Og han fortsatte bare, og nu kan han også østgrønlandsk. Han er blevet ekspert i fiskeri. Uummannaq er en stor fiskerilandsdel. Det er jo der i Nordgrønland, at fiskeriet tjener store penge ind til landet. Selvom de ikke har Kvanefjeldsprojekter og rejer. Jamen, her kan I se Aslak og Kim Kielsen, der også er markante inden for fiskeriet. Og Carl Tobiasen, som har været suppleant for KNAPK-formanden i sin tid, og som også er noget inden for fiskeriet. Det er ikke tilfældigheder, at de tre er i top 3. Også Minik Høgdam, han har også masser af viden om fiskeri. Rasser Høgdam, undskyld. Det var Lars Emil, der lige tog fejl det. Så at, det er altså seværdigt, at Rasser har opnået så mange stemmer i Uummannaq. Her må vi se på, at Kim Kielsen har opnået 110 stemmer, og Erik Jensen har fået 58. Det ser ud som om Kim ynder større tillid end Erik Jensen frem til nu. Ja, vi må jo også huske på Erik Jensen. Han blev formand for Siumut ved slutningen af november. Kim Kielsen er stadigvæk formand for Naalakkersuisut frem til valget. Det har også noget at sige, selvfølgelig. Han har været formand for partiet, og han er formand for Naalakkersuisut. Jamen, det er rigtigt nok. Det er mærkbart, at den kiven, altså, der har været imellem de to, det har afstedkommet det her også. Også i Qasigiannguit. Vi har også uofficielle tal fra Qasigiannguit omkring Inatsisartut-valget. Og det skal vi også lige se på. I Qasigiannguit, der er 75% af de stemmeberettigede gået til valg, eller valgt. De største partier er gået fremad med 4% hver. Siumut er foran, og Inuit Ataqatigiit lidt bagved. Jamen, demokratiet er gået 11% tilbage. Og Dasut er gået frem. I Qasigiannguit er der ikke mærkbare flytninger, men de top 10 af de valgte er Christian Jeremiasen. Han har fået 87 stemmer. Jes Svane er på andenpladsen med 82 stemmer. Kim Kielsen er tredje. Multiborg B. Hans Enoksen, Akralor Bilmané, Akraloklassen Jeremiasen, Erik Jensen, Pelle Broberg og Nivi Olsen. Er det forunderligt, det her? De første to er fra Qasigiannguit, bysbørn, og resten er fra andre byer. Ja. Nogle fra Ilulissat, og Nivi er også fra Ilulissat. Det er heller ikke så forunderligt, at de blev stemt på fra Qasigiannguit. Jamen, de tal her, de er officielle. De er godkendte. Tallene fra Qasigiannguit viser det sig. Her viser det sig igen, at Kim Kielsen har opnået flere stemmer end Erik Jensen. Christian Jeremiasen har været til valg på vegne af andre partier. Så har bysbørnene stadigvæk ham som en værdig repræsentant. Jamen, han blev jo... Jamen, han har skiftet fra parti til parti, selvom han var medlem af Inatsisartut. Det skal man lægge mærke til. Jamen, man skal lægge mærke til, at han ynder stadigvæk støtte fra vælgerne. Ja. Uanset partifarve. Jes Svane er der også støtte til. Og også, han har yndet flere stemmer end formanden for Naalakkersuisut. Jamen, ikke så underligt, fordi han kommer også selv fra Qasigiannguit. Nemlig.
Jeg har ikke yderligere at se om de resterende her. Vi kan bare gentage, at tallene fra regeringen, de er officielle og er godkendte. Og nu kommer tallene ind på stribe fra by til by. Optællingerne er ved at være færdige. Hvis vi når til de større byer, som nu, hvis man skal tage baggrund i Inatsisartut-valget, at Inuit Ataqatigiit og Siumut, de overhaler hinanden ud af 8.421, så har Siumut opnået 3.000 valg. Inuit Ataqatigiit har opnået 2.700. Skal vi regne med, at de sådan skal overhale hinanden gang på gang? Jamen, det kan man regne med. Men i sådan og så er forhold gerne anderledes. Inuit Ataqatigiit er gerne langt foran Siumut i kommunografik som også. Ved sidste valg, der opnåede Inuit Ataqatigiit 1000 flere valg i Nuuk end i Siumut. Så derfor, Nuuk by er vigtigt at høre, før vi vægter tallene. Jeg mener, man kan regne med, at Inuit Ataqatigiit bliver det største parti, fordi de følger stadigvæk med Siumut, hvor Siumut traditionelt er det største. Når vi ser på vælgerne i vort land nu, jamen det sker jo gerne, at Nuuk taber ud til kysten. Hvordan er balancen imellem kysten og Nuuk? Sisimiut kan man regne med, at Siumut opnår et flertal. Det kan også godt være, at Erik Jensen er et bysbarn fra Sisimiut, at det hjælp er ham til nytte. Ved sidste valg, der opnåede Herman Bertelsen 429, og Erik Jensen 424. Hvis Hermans vælgere, de rykker over til, nogle af dem rykker til Erik Jensen. Jamen, Sara Olsvig havde også over 3.000 vælgere i Sisimiut, og så er det også spændende, hvor de rykker hen. Eller hvad de gør. Irene, hvad har du at sige dertil? Som Rosengård siger, det er spændende. Ja, Saras vælgere, hvor lander de hen? Det kan godt være, at der bliver rykket. Det skal nok vise sig, når vi ser tallet. Lige stand med Niels Thomsens vælgere. Hvad der sker med disse. Andreas Wiele er ved KNR. Vores kolleger, de udfører deres pligter for at få os til at følge med. Hvad sker der i KNR? Her. Nu. Vi er ved nyhedsredaktionen i KNR. Selvom der ikke er så mange på arbejde, men de har travlt alle sammen. Jeg står sammen med Bibi Nathansen, en af dem, der arbejder i aften. Udskrivelsen af valget skete ved midten af februar. Derfra og frem til nu, hvordan har jeres arbejde været? Vi har haft travlt. Og jamen, vi har haft travlt længe efterhånden. Det er jo også særligt derved, at det er flere valg, der sker samtidig, så derfor kan jeg vurdere, at vi har haft mere travlt end normalt. Og jeres arbejde i aften. Der er 4 forskellige valg, det drejer sig om. Kan I mærke det? Ja, vi har travlt. Og deri lægger man også mærke til, at der er mange ting, vi skal være overvågne omkring. Selvom vi er travlt, så hygger vi os trods alt. Og i dag er også en dag, en lang dag med stor travlhed.
så er det også en særlig dag. Det er jo i demokratiets navn, at vi arbejder i dag. Selvom vi har travlt, så er det også sjovt, dejligt. Tallene, de triller ind sådan gradvist. Vi ved endnu ikke, hvornår vi får alle tal ind. Dem, der følger i KNR GL, hvad kan de regne med omkring opdateringer af oplysningerne, der triller ind? Jamen, vi gør alt for at få befolkningen til at følge med, og vælgere til at følge med. Det er jo vores pligt, så derfor så vil vi arbejde frem til, vi er færdige med opgaven. Vi går ikke hjem midt i det hele. Og det var fra nyhedsredaktionen i KNR. Husk på, at du kan læse dig frem til oplysningerne i knr.gl. Tak. Og således hørte vi lidt fra radioens nyhedsredaktion. Jeg sidder sammen med chefen eller nyhedschefen Alice, når der bliver udskrevet valg. Når valg bliver udskrevet, hvordan påbegynder I så jeres arbejde? Så jamen, vi begynder forberedelsen allerede før valgudskrivelsen. Vi ved jo, hvornår valg skal foregå. Så allerede før udskrivelsen, så begynder vi forberedelserne. Og vi afsætter miler til de år, hvor der sker valg. Men når valgkampen starter, så bliver arbejdet meget anderledes end normalt. Journalister, programmører og teknikere, de har bestemte opgaver, som de skal løse til daglig. Men ved vælgermøder, jamen så sker der store skifte i opgaverne. For eksempel her ved valgkampen her, dem der, jamen det er ikke kun tv, der får travlt, det er også radio medarbejderne, de får også travlt. Ved valg til Inatsisartut, der er det også, koordinering ved kommunal- og Inatsisartut-valg samtidig. Jamen inden for et måned. Jamen det første, da vi startede for en måned siden, der udsendte vi første vælgermøde i Rarotok. Og siden gik de i en perlerække, og i dag er det afsluttet. Den 20. udsendelse siden dengang. De har været planlagt alle sammen. Og kommunalvalget, det var planlagt i forvejen. Og Inatsisartut-valget er valg i utide, før tid. Og det har selvfølgelig været udfordrende, fordi det har været ud over vores planlægning. Men vi kom til de byer, vi skulle komme til, og her i Nuuk har vi også haft vælgermøder. Og også partilederrunden blev også ført herfra. Så kommunalvalg og Inatsisartut-valg på et og samme dag. Hvordan var det? Hvad var det for en oplevelse? Det var selvfølgelig en udfordrende oplevelse. Jeg har arbejdet i 7-8 år i KNR. Jeg har aldrig deltaget i så mange valg på et og samme dag, siden jeg startede. Det er mange valg. Det er mange udsendelser, vi har måttet igennem under valgkampen. Det har også selvfølgelig ramt andre programsatte programmer. Det kunne jo ikke undgås, for eksempel.
Inuit Ataqatigiit, som vi sender om morgenen, den har været stoppet i det meste af marts måned, fordi medarbejdere, de har så mange andre opgaver. Apollo, han skulle i Ranoroq, og en anden skulle ud på kysten og afholde vælgermøder. Så derfor under valgkamp, så skifter opgaverne fra dag til dag. Og jamen, det har krævet en evne til tilpasning, hvis man skal arbejde i et nyhedsmedie. Jamen, det var fordi, jeg vil gerne ind på det her. Valgkampen er forbi. Det er valgdag i dag, og fra i morgen af. Jamen, arbejdet stopper ikke her. I morgen, der starter vi forfra. Ja, det er jo således, at de skal til og komme på plads, hvor borgmesterne også skal findes, og det er jo selvfølgelig også det, at vi kommer til at fortælle dem. Ja, det er spændende, og mange tak til Alice Sørensen. Altså det der med at træde frem i tv, altså det er jo således, at vi skal lige tale om det. Den magt, der er at være fremtiden. Altså det, at for den, som træder frem i tv, altså hvordan bliver du påvirket? Altså det er, hvis man gør det godt, jamen så betyder det utroligt meget. Men altså det kan så også have den modsatte effekt. Altså det der med, hvis du bliver inviteret og ikke at komme med, jamen så men altså hvis man har så også mulighed for, hvis det er sådan, at du ikke kommer i tv, man kan rejse rundt, jamen altså, hvor du så også er blandt mennesker og deltager i forbindelse med forskellige debatter, jamen så kan det også have en god effekt. Jamen altså det der med at have den her mulighed med, at man bare har nogle få minutter i tv, altså for de kandidater til kommunen og til Inatsisartut, jamen altså det er jo utrolig mange, det er mere end jamen altså, jeg tror, det er mere end 350, og ganske få har jo så nogle få minutter, som de kan benytte, om det så er i Sydgrønland og i Midt og så i Diskobugten og så nord. Og jeg ved så ikke lige her, om det så også har. Så på den måde, så har man altså en ringe mulighed, men altså hvis man er ny, og jamen altså, hvis man er ny, jamen så er det jo en rigtig god mulighed til at kunne benytte sig. Altså eksempelvis så kan jeg nævne, at så er der en fra Adasut. Så var der så en, som var meget en dialekt fra Sydgrønland. Det blev med, altså jeg tror nok, at Bente blev pludselig kendt i hele landet, fordi at han trådte frem med sin særpræg. Altså hvis man ikke bliver bemærket, så derfor, altså det der med at kunne være smilende og være glad og kunne give et håb til mennesker. Ja, altså, hvis man benytter sig i tv, så kan det hjælpe. Og Rosenrock, altså det der med at træde frem i skærmen, hvor ofte påvirker det, altså som Lars Emil siger, jamen altså det kan have sine fordele, men der kan også være nogle ulemper. Altså det er jo det der med, at man også har det der med, at man kan har den mulighed for at kunne tale med nogen i mennesker, altså øjenhøjde med andre personer. Altså jeg tror selv, jeg også har, altså det der med, at det er ganske vigtigt, at man også har den indlevelsesevne i andre menneskers liv. Altså, og tallene viser jo her i forbindelse med, at når der bliver talt om, ikke også, at når der er dem, der ikke går til en videre uddannelse, jamen altså, når de taler om det, jamen så påvirker det jo. Jamen altså, den eneste medie, og det der med, at man bliver eksponeret til utrolig mange forskellige mennesker, altså hvor det så er nogle ganske få, jamen altså, hvordan påvirker det? Altså, jamen altså, nogle gange så kan det jo selvfølgelig bare inden for et ganske
Altså det der med ikke også, at man træder frem, at man så også skal passe på, fordi alle vejer for og imod, hvad er det for noget, der bliver sagt, og enhver, som træder frem, bliver jo vejet for og imod, og så derfor så er det jo ganske vigtigt for de kandidater også til at kunne gøre det. Og Lars Emil, altså det der med, altså man skal vide, hvad man kommer ind i en debat. Altså om det vitterligt er noget, som jeg brænder for, eller er det bare noget, som jeg prøver på, og jeg har lært det. Og det er således også det der med musikere, og altså om det vitterligt er noget, som de er glade for. Det, som jeg gerne vil nævne her, det er, at når de så har så få muligheder, så har partierne, jamen altså, Inuit Ataqatigiit gør det jo, og benytter sig af det der med omkring medierne. Og det trods for, at man klager over, at der er nogen, som ikke træder frem, hvor det så er partitoppen træder frem. Men altså, det der med også, fordi at Downs metode er jo noget, som ofte bliver benyttet her i forbindelse med, hvordan man også fordeler mulighederne. Jamen altså, igen det. Rosengård. Altså her i forbindelse med 2018 undersøgelsen, som KNR lavede, så var det 98%. Jamen, så var det jo flest af dem, at det har fulgt med i valgprogrammet. Og så derfor så har det været meget vigtigt, at der specielt også i yderdistrikterne også kan følge med igennem det eneste medie, man har. Altså Irene, altså det der med, at man sidestiller sig med andre lande, og eksempelvis, altså nu er vi jo så den eneste medie, man har som tv, og i forbindelse med de her 2 valg, man har her, jamen altså, så er det jo godt få, og måske altså her i forbindelse med, at det er 10 personer, som bliver benyttet. Men altså, når man så ser på, at der eksempelvis i Danmark, så er der, jamen så er det måske, at det er 50 personer, som bliver planlagt. Og så er det sådan omkring, altså det der med, at man sidestiller medarbejderne, at det er passende for at kunne lave de programmer altså, jeg ved ikke, altså, jeg må sige, altså, jeg vil kun rose de tv-folk, som har rejst utrolig meget, og hvor de så i forbindelse med, nu skal vi til også arbejde med kommunevalget, og andre steder, så skal de til at arbejde og omstille sig til landstingsvalget, så på den måde, så kan man jo kun sige, at vi er glade for at kunne rose mediefolkene for, at de kommer ud til alle forskellige steder, hvor de så indimellem ikke kommer ud til nogle andre byer. Men altså med tanke på, at altså, Siumut, de har lavet et studie, som de kaldte for Siumut Studio, og hvor de så sendte ud derfra, hvor de måske også har følt, at de ikke er fyldestgørende med KNR for dem selv, så har de lavet noget for dem selv. Og tiden var knap, og så derfor så kan man ikke nå alle ting. Og man kan slet ikke nå at eksponere alle kandidaterne i forbindelse med valget. Og hvis de skal have den her mulighed for at træffe frem. Nu skal vi til at se på nogle tal igen. Altså her i forbindelse med i kommunalvalget skal vi lige se, og det er så Qaqortoq. Altså vi kan se, at det er 99%. Og 68% er gået til valg i Qaqortoq, og hvor det kun er 3 partier, som er blevet valgt. Siumut er til trods for en tilbagegang på 10%, så er de ført det stadigvæk. Og de her 10% er ligesom flyttet sig over til Inuit Ataqatigiit, og at der har så ikke lavet store ændringer, altså med tanke på. Altså nu skal vi lige se på de 10 største stemmestuer, så skal vi lige se her. Og det er Stine Egede fra Qaqortoq, som har fået en topplacering med 293. Simon Simonsen med 180, og med Kartov Andersen, Kirsteberg Isaksen, Karen Marie Køde Frederiksen, Pippi Kielsen, Henrik Ottesen, Peter Lund, Lars Selek Kielsen. Altså, det ser ud til, at de måske på den måde prøver, det er meget tydeligt, at de ligesom er ved at tage plads i forhold til deres leder.
Jamen altså, når man ser på ligesom andre, jamen, så kan man se, at bysbørnene har valgt deres egne. Og nu skal man så lige bemærke, at jeg er Kister P. Egersen. Altså, Marke Torup Andersen er jo førstegangskandidat, og Simon Simonsen, de to, de har jo altså fået flere valgstemmer i forhold til borgmesteren. Jamen altså, nu er det jo ligesom, hvor der skal til at være en valg. Altså, Lars Emil, hvad skal der ske? Jamen altså, hvis det er sådan, hvis hun vælger at gå til borgmesterposten, så må hun så træde tilbage fra Inatsisartut. Altså det der med at være i dobbeltmandat, så er det dem, der er i landstinget og også i kommunen. Men altså, hvis man skal være borgmester, jamen så må man så kan man ikke prioritere Inatsisartut. Altså, det kan måske være sådan, at på grund af at være bosiden her i Nuuk, altså, så kan man altså være borgmester og samtidig med at være her i landet. Men altså, det der med, altså, det vil være alt for meget med, at man rejser væk. Det vil så sige, hvis Stine vælger at blive borgmester, jamen, så vil hun så måske muligvis træde tilbage og komme på overlov fra Inatsisartut. Altså, her i forbindelse med Kommunen Kujalleq, så skal vi lige se her. Altså, når vi ser på Kommunen Kujalleq, altså, så er 99% blevet optalt, og med tanke på det, så er det 70%, så kan vi se, at Inuit Ataqatigiit har fået 17% flere stemmer, og Siumut er så også gået tilbage med 16%. Og når vi så igen ser på topscorerne af stemmesluren, så kan vi se, at der ud fra 70% til kommunen, så kan vi se, at Stine Ægget er blevet valgt med 410, og den næste, det er Simon Simonsen med 229, og Kister P. Isaksen med 186. Så det der med Siumut Inuit Ataqatigiits kandidater til de 10, dem har de så delt det mellem sig. Så det ser jo ud til, at det kommer til at blive de røde, som kommer til at styre byen, og også med tanke på Kvanefjeldet er jo sikkert det, som også har været udslagsgivende i forbindelse med det. Og Lars Emil, jamen altså, det er jo så det, som også har betydet utroligt meget. Og de har så ønsket, at der skal ske en ændring, og hvor de så vil tage roret væk fra Siumut og så til Inuit Ataqatigiit. Og det kan man se. Og til trods for, at der måske ikke er den store udslag af forskel, jamen så kan vi se, at Inuit Ataqatigiit er gået forbi om Siumut. Men altså, der er selvfølgelig stadigvæk en del af Siumut, når man ser på de her 10 topscorere. Kan de så samarbejde i kommunen? Ja, altså, det bliver nødt til at samarbejde. Og det er jo så det, som borgerne ønsker. Borgerne ønsker jo, at Sønderjylland ikke er i udvikling. Det er som om, at det er i stilstand i forhold til mange, hvor mange bysborgere altså flytter fra Sydgrønland og så tager det byer. Og det er jo så også noget, som bliver meldt ud blandt unge, altså hvor der er flere, som har boet i Nuuk, og hvor de så kommer tilbage til deres by, og hvor de så bliver chokeret over stilstanden i Sydgrønland, og så derfor så vender tilbage for at betjene deres borgere. Altså, vi skal lige se på Sisimiut-tallene, at der i forbindelse med kommunevalget til Iqaqqaat Kommune, ja, så er 68% gået til valg. Og Siumut har fået en tilbagegang med 13% i forhold til forrige. Og til trods det, så er de stadigvæk i front, og Nadaraq er så gået frem med 15%, og ER er sådan det samme, og der så der går lidt tilbage, og demokratet også går en lille smule frem. Lad os lige se de 10 topscorere i valget, og Malik Bertelsen, hvor er blevet valgt med 9,32,
Og vi har jo ligesom set, det er de her tal i forbindelse med, nu er det jo ligesom, at det er de officielle tal, som vi ser her i forbindelse med kommunen Qada fra Siumut. Ja.